Der har man fra Glostrup Storcenters side af tænkt, at det skal der lige gøres noget ved. Så der har været gang i Facebook. Du ved ikke, hvad der skal. Der har været gang i Facebook, og så har man udvalgt det absolut sødeste og flotteste smil til at overrække en gave til hans datter. Og til at gøre det, der har man udvalgt 5-årige Leonora, og hun kommer her med en gave til dig og jeres barn. Så er der noget med, Jacob. Er der noget med, du godt kunne tænke dig at spørge jo hen til noget? Hva? Hvad skal mit barn hedde? Den var god. jamen, det er sådan, at vi... Det er ikke helt på plads endnu, så... jeg har faktisk ikke engang et navn, jeg kan sige. Det er sådan... Vi har ikke helt besluttet os endnu. Har du noget forslag? Emilie, det er også et sødt navn. Men det vil jeg tage med hjem, og så vil jeg tage det med i overvejelsen. Så kan det være, det er det, der kommer til. Hvem ved? Men jeg lover lige så snart, at vi ved det, så skal jeg nok lægge ud på Facebook, så kan man se det. Rigtig godt. Så lykke i nogen gang. Tusind tak til dine ord, dame og herre. Vi kommer Emilie ned i posen, og så ser vi, hvad der sker.